Hej, i dag vil vi gerne vise vores træhytte. Mig og min lillebror. Jeg ved ikke, om han er deroppe, måske. Og hvis ikke, så viser jeg den bare selv. Nå, men... Noah, er du deroppe? Vil du lige kaste kurven ned, så vi kan hejse den op? I var han. Der kommer kurven. Kan Noah klare det? Kan Noah klare det? Vi har kurven ude. Det kommer. Der. Den er nede. Bare sæt kurven helt ned. Okay, Noah, så stopper du. Så oplever du lige turen her, om hvordan det er at blive hejst op, ikke? Så nu ved du, hvordan. Ja, så er vi inde. Se, der er min lillebror. Hej. Han hedder Noah. Vi kan ikke se ham. Nu kan vi. Har Noah tid? Ja. Ja. Der er nogle godt også. Nu er der lige sæt. Jeg ser det. Vi er. På der. Det er klongemix. Jeg fik lige lækker kabis. Så skal vi have rummet. Så har vi fået lidt spik. Her er den. Jeg er nok til detaljerne med, at vi får træerne med ind i. Og et godt byg, ikke? Det er vores fars byg. Og forresten, hvis I gerne vil have noget godt byg, så ring til AJ Ståle Design. Det er godt. En ribstige. Til hvis at stigen her, den lige skulle forsvinde. Vores irriterende lillebror skulle forsvinde i helvede. Ja, men det var det. I må have det godt. Hej.